Vi skal finde vinkel C, og det gør vi ved at sige sinus A, fordi vi kender vinkel A, divideret med lille a. Og så har vi sinus C, som er det, vi skal finde, divideret med C. Så sætter vi vores tal ind, og der kan vi sige, at vi har sinus A, som er 24, er lige med sinus C, som stadigvæk er ukendt, for den kender vi ikke. Det er den, vi skal finde. Og så 3,5, og herover 8,2. Så udregner vi det her ved at sige sinus 24 divideret med 3,5. Det giver så 0,1162, som vi så ganger med 8,2 for at få isoleret det her. Så skal vi have fjernet det her, og fordi det er så divideret, så skal vi så gange. Så det ganger vi med det her på begge sider. Så gør vi sådan her. 8,2, og så ganget med de der 8,2. Og ud fra det, der får man så 0,952. Og fordi det er mindre end 1, så skal vi så sætte den i sinus minus 1. Og det gør vi ved at gøre sådan der. Og tallet 0,952. Og så finder vi ud af, at vinkel C er 72,17. Boom.